og velkommen til dig, Christian Ørsted. Tak. Livsfarlig ledelse hedder en meget rød og advarende bog, jeg sidder med her, som du netop er udkommet med. Og den beskriver, hvad du mener er problemet med moderne ledelsesstil, sådan som den foregår på mange danske og udenlandske arbejdspladser i de her år. En moderne ledelsesstil, som du selv har brugt overvis på at rådgive ledere om, at det var den rette vej at gå, fordi det er effektivt. I bogen så gør du faktisk op med det, du så selv har undervist i, og jeg vil godt starte med at tage dig med til et eksempel, som du selv kommer med i Japan i 1969. Hvad var det, der sker der? Jamen altså, i Japan i 69, så går det jo op for japanerne, at man faktisk kan dø af at arbejde for meget. Og det går så langt, så man til sidst finder på et ord for det, karoshi. Det er at dø af overarbejde. Og hvem er den første, der dør af overarbejde? Hvad er det for nogle eksempler, der pludselig dukker op? Jamen altså, det viser sig jo at være uforklarligt i starten, så man tænker, ligesom vi tit gør her i Danmark, hvad er det, der er galt? Vi aner ikke rigtigt, hvad der foregår. Det er nok noget med den enkelte person. Og så går det op for dem, at det faktisk er et problem med den måde, som vi leder på. Det går op for dem, at når folk har en arbejdsuge, som er normeret til et vist antal timer, så snyder de og arbejder mere. Og det er jo det, vi alle sammen gør i Danmark i dag også. Vi har smartphones, vi har e-mail hjemme, vi har hjemmearbejdsplads, og på samme måde så er vi også alle sammen kommet i en situation, hvor vi hele tiden er lidt på arbejde. Og i Danmark der er resultatet, at vi har 1400, der dør af stress hvert år. Du kommer med et eksempel i bogen med en ung japaner, 29 år, tror jeg han er, eller noget af den stil, som har fået et ansvarsfuldt job, et fantastisk job, som han elsker, og som altså dør af overarbejde, som man kalder det her karoshi. Hvordan ser du den er der nogen sammenligning mellem det, der sker der i Japan, da de begynder at få de første tilfælde af det her, altså at dø og stress, og så det, vi ser i dag? Jamen altså, det, der sker for ham, det er jo, at han er så pligtopfyldende, så han kan simpelthen ikke forestille sig andet end at gøre sit bedste. Og nu havde Berlingske en analyse her i går, hvor de sagde, at danskerne går ikke op i hårdt arbejde. Ja. Det, de går mest op i, det er ansvarsfølelse. Og det er præcis det, som bogen handler om. Det er, at vi faktisk i Danmark føler en enorm ansvarsfølelse for at gøre det godt, og tænker mere på, om vi gør det godt for de andre, end vi tænker på, om vi selv kan overholde vores egne grænser. Og det er derfor, vi har brug for en god ledelse, som udnytter, at vi vil gøre det godt, men også samtidig, at vi sikrer, at vi vil passe på hinanden, så vi kan blive ved med at gøre det godt. Så problemet er simpelthen alt for motiverede medarbejdere, fordi vi har så stor ansvarsfølelse, eller hvad? Altså, man kan faktisk sige, at vi er blevet mere motiverede, og vi er blevet mere engageret, end vi er i stand til at mærke efter, om vi gør de rigtige ting. Vi har fået foretaget en eller anden kortslutning af vores egen dømmekraft, når vi bliver grebet så meget af vores arbejde. Og det er den dømmekraft, som vi skal have genindført. Og det er ikke kun et ledelsesproblem, det er også en opvågning til alle dem, der læser den her bog, at der er faktisk ikke noget galt med dig, hvis det er, at du bliver grebet af tingene. Det her det er noget, vi kan gøre noget ved at kigge på det og ved at forstå det lidt bedre. Noget af det, som du gør op med i bogen, det er noget, som jo benyttes på rigtig mange arbejdspladser af mellemledere, ledere og også af medarbejdere, nemlig coaching. Det er sådan noget, som er kommet ind her de seneste 5-10 år og blevet meget udbredt. Hvad er der galt med coaching? Jamen, altså, jeg underviser jo selv ledere i coaching, og på den måde er det paradoksalt at lave en bog, der hedder Livsfarlig ledelse, som advarer mod det. Men sagen er, at der er så mange måder at coache på, og det vi som regel forstår som coaching, det er den her med at finde ud af, hvad det er, der forhindrer dig i at nå dit mål, og få dig til at løbe hurtigere efter det. Og få dig til at tro på, at du kan, at du har et eller andet særligt potentiale. Og det er så skønt. Det har vi jo alle sammen prøvet, når der er en person, der tænker... Det er da skønt, at der er nogen, der interesserer sig for en. Du kan det her. Ja. Men hvis du kun går motiveret fra samtalen, at du kan det her, og så ikke lykkes med tingene, fordi du ikke får nok tid til det, fordi du ikke har nok ressourcer i forvejen, så har vi også fået placeret ansvaret der, hvor vi ikke kan gøre noget ved det. Så vi har mange mennesker, som går rundt med den der følelse af, at når de har været til coaching hos deres chef, så enten så er de blevet blottet og kuglegravet i deres indre følelsesliv, eller også så har de bare fået solidt placeret ansvaret for deres egen fiasko, fordi nu hvor de stadigvæk ikke har fået løsningen eller nok tid til at løse opgaven ordentligt, så er det lige pludselig blevet et spørgsmål om deres indre psyke. Så på en eller anden måde får det folk til at tro, at det er dem, der er noget galt med, i stedet for at det måske netop er ressourcerne, der mangler, eller tiden, der mangler til den opgave. Det jeg slår på trommen for, det er, at man som ledelse tager opgaven som leder alvorligt med at tildele folk nok ressourcer til at gøre tingene ordentligt. Men så på den anden side, når vi coacher folk, så skal vi ikke coache dem på deres personlighed, eller at de tror på tingene. Så vi skal coache dem på, at de bliver dygtigere til tingene, altså når de går derfra, så er de faktisk bedre klædt på til at løse deres opgaver end før. Det er ikke bare noget, vi tror på. Så det skal ikke fokus på det negative, men fokus på, hvor ligger styrkerne henne. Det er det, man skal coache folk frem til. Ja, og ikke bare de indre styrker, men faktisk de helt objektive styrker. Hvad er det for nogle kompetencer, som vi skal drage? Fordi grund til, at man som leder skal coache, det er, fordi man sidder foran et menneske, som er klar over nogle ting, som sidder med opgaverne, som sidder med kunderne, som sidder i situationen. Så det er helt håbløst som leder at gå tilbage til den der gammeldags dogmatiske ledelse og så sige, hvad er det, du skal gøre
Man skal vise den der respekt og nysgerrighed. For de ved, hvad de snakker om, medarbejderne. Hvis vi skal tage noget andet med, så er der jo også nogle ting, som også er snedet sig ind, og lidt fra sportsverdenen. Talentpleje er jo noget, som man også benytter. Altså talenter på arbejdspladsen, som kunne måske blive til nogle store ledere en dag. Eller bonusordninger. Det er du heller ikke meget for i den her bog. Hvad er der galt med de to ting? Jeg vil sige igen, det er jo sådan noget som på overfladen. Det er jo paradoksalt det her. På overfladen så er det jo fantastisk at være talent, frem for ikke at være talent. Men der sker også en kortslutning, lige så snart, at jeg er udnævnt til at være talent. Hvorfor det? Så er det lige pludselig ikke tilladt at begå fejl, for så ryger jeg ud af talentklubben. Og det viser sig jo, at dem, der er talenter, det er ikke dem, som på forhånd er de bedste. Det er dem, som gør mest for tingene vedvarende. Så bare det at begynde at kalde dem talenter, det skaber også sådan en angst for at begå fejl. Og det er præcis de fejl, som virksomhederne har brug for, at der er plads til at begå. De har brug for de her dygtige, ressourcefulde medarbejdere. De føler, at de stadigvæk bliver bakket op, når de tager chancer, når de er innovative, når de tænker nyt. Det er ligesom den her roseklub, som også har bredt sig på mange arbejdspladser, hvor vi roser folk for, at de er gode nok, men vi viser faktisk ikke en reel oprigtig interesse for dem. Vi viser ikke, at vi bakker dem op, og det gør også, at de går fra samtalerne uden at vide, hvad vi egentlig ønsker fra dem. De er ikke klar over, hvad de skal gøre for at få den her ros igen næste gang. Og det er det, der er ledelsens opgave. Det er faktisk at gøre det trygt. Ja. Det er ikke at gøre det til en gættekonkurrence. Så du kan få medarbejderen til fortsat at levere produktet. Men når alle de her ting er kommet ind på, den her moderne ledelsesstil er kommet ind på arbejdspladserne og er blevet fastholdt, så er det jo også, fordi det virker. Gør det ikke det? Jamen, og ligesom folk bliver jo effektive. Gør det ikke det? Folk bliver sindssygt engageret, men de bliver ikke nødvendigvis mere effektive. Og det er derfor, det er livsfarlig ledelse. For det er ikke kun livsfarligt for medarbejderne. Det er det helt klart. Det er indiskutabelt. Der er fordi de brænder for at brænde ud, simpelthen. Ja. Men grunden til, at vi også dør af stress, det er, fordi vi ikke når vores mål. Det er, fordi de her teknikker, de styrker ikke vores evne til at tænke bedst muligt selv og træffe de rigtige beslutninger i situationen. Vi ser det med de her bonusordninger og belønninger, hvor nede i banken, så får de at vide, at de skal sælge dig en pensionsordning, og de bliver målt på det. Og lige pludselig så sidder man foran en menneske, som er super kompetent, dygtig rådgiver. Det står der også på visitkortet, bankrådgiver. Men lige i dag, der sidder du foran en banksælger. En, som har fået til mål at sælge dig noget. Og vedkommende går mindre stolt hjem fra arbejde. Fordi han ved godt, at det måske ikke er det bedste råd, han har givet. Og de sælger også mindre. Det er helt indiskutabelt dokumenteret. Der er mere end 200 kilder i den her bog, hvor jeg prøver at gøre noget af den her forskning tilgængelig. Så de mennesker, der sidder og siger, det her, det føles underligt på mig, siger, men det er ikke kun dig, der føles underligt på det her. Det er simpelthen, fordi det faktisk ikke virker. Folk, de sælger for eksempel mere, hvis det er, at de er oprigtigt interesserede i at gøre det godt for andre. Så det, du siger, det er, at det kan være enormt effektivt i en periode, men så på et eller andet tidspunkt, så falder man fra som medarbejder, som den ellers topmotiverede og effektive medarbejder. Så falder effektiviteten. Jeg vil ikke engang sige, at det er effektivt i en periode. Det ser ud som om, det er effektivt i en periode. Og det er jo det, der er tragedien, det er, at vi ser, at der sker en masse, når vi går i gang med at coache og motivere og give belønninger. Og så ser vi bagefter, lige snart vi stopper med det, så falder performance drastisk. Men så er jeg nødt til at spørge dig, Christian, hvad skal man så gøre? Altså skal vi tilbage til gammeldags kæft, trit og retning ledelsesstil, hvor der sidder en eller anden direktør oppe på en chefgang, som aldrig møder medarbejderne og lytter til dem, hvor han beordrer, hvad skal der gøres, uden egentlig at høre, hvad kan være det bedste, det er dig, der har erfaring med det på gulvet? Nej, det skal vi ikke, og det er jo derfor, jeg har skrevet bogen, fordi der er mange, der tror, at alternativet til den her livsfarlige ledelse, det er at gå tilbage til kæft, trin og retning. Og det er klart, det er jo helt uforenligt med den kultur, vi har i dag. Og de kompetencer, der sidder ude hos de ansatte. Altså, når jeg kommer ud som konsulent, så er jeg jo hver gang overrasket over, hvor meget folk de ved nede i organisationen, og hvor lidt deres ledelse får at vide, fordi de tør simpelthen ikke stille dem de spørgsmål. De går ikke rundt og er sammen med deres kunder, med de almindelige mennesker i organisationen, så der ligger en masse viden. Så den her bog, den slår på trommen for, at man som leder skal videre til det næste skridt, hvor man tager nogle af de ting fra gamle dage, hvor man tager sit ansvar som leder og sætter nogle rammer op og sætter nogle mål og afsætter nogle ressourcer til det, men hvor man tager det her med fra den moderne ledelse med at have en nysgerrighed og respekt og interesse for dem, man arbejder sammen med, og de tanker, de gør sig om, hvordan man kan løse opgaverne ordentligt. Og så uden at prøve at motivere dem alt for meget, for de er allerede topmotiverede, de her medarbejdere, når de får jobbet. Men jeg tænker også, det er ægte motiverende, at der er nogle mennesker, der viser opbakning og interesse for dit arbejde. Så det er egentlig nok for medarbejderne? Det er en bedre form for motivation, end at få at vide, at vi skal løbe hurtigere. Ja. At der er nogen, der viser, at det, vi gør, det betyder faktisk noget. Vi så i hjemmeplejen også den her skandale, der skete, hvor vi så lige pludselig, at der var nogen, der snød. Men der var også sket et skift fra, at man holdt op med at interessere sig for at gøre det rigtig godt for de ældre, og i stedet for at man var meget interesseret i, at man brugte et vist antal minutter på dem. Man lavede simpelthen et skift fra ledelsesside til, at man holdt op med at interessere sig for det, som gjorde, at de her mennesker, de var på arbejde. Der var ikke nogen, der havde tænkt sig at snyde. Men ledelsen, de gjorde jo det, at de blev ved med at skyde ansvaret nedad.
Og det her, det er altså også en bog til dig, som føler, at din ledelse nogle gange skyder skylden ned, i stedet for at vise den her opbakning og interesse, som der er brug for at man går stolt hjem fra arbejde. Og det bliver vi altså også mere motiveret af. Det kommer vi også til at skabe bedre resultater af. Så der er ikke nogen modsætning. Det er en fælles interesse mellem ledelsen og de ansatte. Bogen hedder jo heller ikke livsfarlige ledere, for det er ikke lederne, der er livsfarlige. Det er den måde, vi kommer til at gøre tingene på, når vi ikke tænker over, hvordan de påvirker os. Og det kan man i hvert fald blive klogere på, fordi den, som du selv var inde på, så er den fyldt med forskningsresultater. Både hvordan man motiverer medarbejdere, og hvad der så kan ske, hvis man overmotiverer dem, osv. Og effektiviteten af det, der daler. Og alt det andet, du har siddet og fortalt om her. Livsfarlig ledelse, tusind tak, fordi du kom. Tak fordi jeg måtte komme. For 5 år siden åbnede sitet videnskab.dk, et site, der havde til formål at gøre befolkningen klogere på forskning og